Hej. Denne podcast omhandler investiturstriden, dets optakt, konsekvenserne og dets efterfølgende. Der var en magtkamp mellem de gejstlige og verdslige magter, altså paven og kongen, henholdsvis. Især pave Gregor den 7. og Henrik den 4. konge af Tyskland. Da dette var en magtkamp, er det nødvendigt at definere forskellen på deres magter. Den gejstlige magt, paven, havde nøglemagten over Guds talsmand, og paven indgik i det her såkaldte feudale samfund, hvor paven er den entitet, som man ligger lige under Gud. Paven havde magten til at bortvise en fra den katolske tro, også kaldet at ekskommunikere, eller han kunne udstede et interdikt på et bestemt geografisk område, som derefter også var ekskluderet fra det kristne samfund. Yderligere havde paven også en meget håndgribelig magt, da den opkrævede skat fra befolkningen i form af tiende, som originalt betød, at folk skulle betale en tiendedel af deres korn, naturalier, men senere hen blev almen skatteopkrævning i form af penge osv. Det skal måske også lige nævnes, at nøglemagten var den magt, som paven til siden skulle have fået af Peter af apostlen, som er den ifølge Bibelen, som vogter himlens porte. Altså skulle paven have den magt til at lade folk komme op i himlen. Kort sagt. På den anden side har vi den verdslige magt, som er kongen, der er lederen af befolkningen. Yderligere er det ham, som laver lovgivningen og sørger for, at den bliver opretholdt. Derudover har han også ansvaret for hans distrikt i tilfælde, at der kommer krig, uro eller konflikter. Kongen opnår også yderligere magt på grund af alliancer mellem fyrster gennem feudalsystemet, hvor kongen uddelegerer noget land til fyrster, som til gengæld serverer ham troskab, og yderligere stiller soldater til rådighed, hvis kongen skulle have brug for dem. Primært skulle vasallerne stille rytteri. Det her feudalsystem fungerede dog ikke helt optimalt, da paven nemt kunne svække kongens magt ved at ekskommunikere ham, og dermed opløse troskabsæderne mellem kongen og kronvasallerne, osv. Systemet var også svagt, da det afhang af mundtlige troskabsædere, hvilket gør, at kongen ikke har meget magt som paven. Og altså når ting kun er sagt, der er ikke skrevet ned, så er det nemmere at kunne lade være med at opretholde de såkaldte aftaler. Kongen havde så derfor til at starte med ikke samme magt som paven, eftersom han ikke bare kunne sige til nogen del af kirken, at de skulle smutte væk, ligesom paven kunne. Altså giver det også et godt indblik i, hvor stor del kirken var, især i midten af middelalderen. Investiturstriden. Investiturstridens navn kommer fra det latinske ord investiture, som betyder at iklæde sig. Investiturstriden var kampen om magten til at besætte kirkelige embeder. Investitur er den ceremoni, hvor kongen overrækker hans myndighedstegn til en nyvalgt biskop. Investiturstriden var konflikten om retten af at udnævne biskopper. Konflikten var primært mellem pave Gregor den 7. og den tyske konge Henrik den 4. Denne konflikt omhandlede besættelsen af ærkesædet i Milano. Det var en væsentlig post at erhverve sig, eftersom Milano var en stor handelsby med strategisk placering, og der var en af middelalderens største handelsstationer. Og for at give et overblik har vi lavet en såkaldt timeline. Investiturstriden startede for alvor i 1070, hvor Hildebrand blev udnævnt til pave under navnet Gregor den 7. 1075. Det første sammenstød mellem kirke og konge, hvilket var uenigheden over hvem der skulle sidde på ærkesædet i Milano, som vi omtalte lige før. 1076. Gregor den 7. ekskommunikerede Henrik den 4. og afløste hans undersåtter fra deres troskabshed. Og med undersåtter mener vi selvfølgelig vasaller, undervasaller osv. helt ned i det feudalsystem, hvilket reelt fjernede ham fra hans position som konge. 1077. Henrik den 4. gik til Canossa, som var den norditalienske slot, hvor pave Gregor den 7. opholdte sig for at bede om syndsforladelse. Altså, det gjorde Henrik den 4. Henrik den 4. stod i 3 kolde januarsdage ude foran slottet, før paven ophævede hans ekskommunikation. Altså lod ham tilbage ind i kirken. Dog fortsatte Henrik den 4. kort efter kampen, altså investiturstriden, og vendte sig mod paven igen. Derefter udnævnte Henrik den 4. en modpave ved navn Ravenna, som kronede Henrik til tysk romersk kejser. Altså han udnævnte en, som udnævnte ham til kejser. Smart. Og derefter måtte Gregor den 7. flygte og døde forholdsvis kort efter i Salerno i 1085.
I 1122 var der en kortvarig afsluttelse på investiturstriden, da Henrik 4., altså en ny konge, indgik i forlig med paven. Herefter kunne kejseren ikke længere indsætte bisper, men kunne nedlægge veto mod udvalgte biskopper. I 1250 endte investiturstriden endeligt. Dette skete fordi, at i 1100-1200-tallet overtog de hohenstaufiske kejsere retten til at udnævne biskopper og modpaver. Dette gjorde de, fordi de tre kejsere havde indflydelse og mange undersåtter, og deres magt derfor oversteg pavens. Men efter Frederik den andens død i 1250 endte striden endeligt. Eftermæle. Generelt set blev kirken meget svækket efter investiturstriden. Fuck det ord. For eksempel ved at forskellige kejsere og konger rundt i Europa kunne udnævne modpaver. Det svækkede den katolske kirke, da folk simpelthen ikke vidste, hvilken pave de skulle tilhøre under. Og altså eftersom der kun kunne være én nøglemagt, og hvis der var to paver, så måtte i hvert fald den ene af dem være forkert på den. Hvilket skabte en del forvirring. På et tidspunkt i slutningen af 1300-tallet og starten af 1400-tallet var der to paver. En i Avignon i Frankrig og en i Rom i Italien. Yderligere rammede hele det her også sammen med pestepidemien, som hærgede Europa i midten af 1300-tallet og dræbte en hel del mennesker. Det svækkede også kirken, fordi der en hel masse selvfølgelig døde, som også var kristne osv. Men også at folk måske begyndte at tvivle på Gud, hvis han ikke kunne redde dem i sådan en situation. Primært fordi det er svært at forklare, hvorfor der er så mange, der dør, og bare forklare det med Bibelen, eller det er Guds nåde, eller noget. Og generelt set bare den katolske kirke opsplittelse i forhold til det øst- og vestlige, i forhold til det mere ortodokse, og så det vi kender mere i dag. Det endte jo så ud i med, at kirken efterhånden fik afgivet det meste af deres kraft til kongen. En af de væsentlige grunde til det var selvfølgelig også reformationen, som gjorde, at kristendommen blev opdelt i endnu flere grene, og folk ligesom prøver at revolutionere sig væk fra de gamle katolske måder, og ligesom tænke, at der var måske andre måder, man kunne komme i kontakt med Gud, i stedet for igennem nødvendigvis en pave eller i kirken, så man kunne gøre det personligt. Og eftersom der så ikke var lige så mange, som var under den katolske kirke, havde paven og det katolske herredømme jo ikke lige så meget magt, hvis folk var konverteret væk fra det. Primært set overvandt kongen jo så også til sidst, hvor man senere i 1600-tallet, der kom for eksempel enevælde i Danmark, hvilket viser tydeligt, at den værste magt vandt, eftersom at kirken ikke havde lige så meget at sige overhovedet. Og jo længere hen i tiden vi kommer, har en mere naturvidenskabelig tilgang og andre ting gjort, at der er en hel masse ting, som kirken ikke kunne forklare tidligere. Har man nok troet mere på Bibelen og bare hørt efter, hvad der blev sagt, hvor nu blev folk ved med at tvivle. Forskellige ting, hvor det kommer fra, og alle de her naturfænomener, som lige pludselig sprang op. Men i sidste ende er det jo egentlig endt ud med, at hverken kongen eller religion har særlig meget indflydelse, i hvert fald for os her i Danmark. Dronningen bestemmer ikke en skid. Hun skal bare skrive under på en lovgivning, når Folketinget laver det. Hun kan ikke ligefrem sige nej. Og kirken har ikke rigtig nogen magt. Det er bare lidt ligesom noget gammelt kulturelt, som ligger der, som man kan tage til, hvis man føler for det. Med indførelse af demokrati og det moderne samfund generelt, er det jo også muligt for en enkelt instans at kunne lede et samfund, som vi kender det i dag. Til sidst har vi valgt at inkludere den lille tegnesag for at illustrere magtforholdet mellem paven og kongen under investiturstriden, og hvem der sejrede. I am the Pope. Listen to me. I'm going to gain way more respect than the Pope, 'cause I am the king. Fighting time. I shall always rule. Mercy, Lord. Pave Gregor den 7. bekræftede sin magt ved at ekskommunikere kong Henrik den 4., og kongen måtte derefter tage til Canossa og bede om noget. Det fremstod derfor kortvarigt som om, at paven var vinderen af striden, hvilket ironisk nok var kongen selv. Dette gjorde, at de tyske biskopper frugtede, at paven ville blive alt for magtfuld, hvis han skulle være gejstlig leder, som stod højere rangeret end den verdslige leder. Det resulterede i, at de biskopper, som tidligere havde haft kolde fødder over kongens bandlysning fra kirken, nu stillede kongen Henrik den 4.
Dette gjorde, at man på længere sigt kunne kalde kongen for sejrherre, fordi han med støtten fra de tyske biskopper kronede sig selv til tysk-romersk kejser. Wow, en titel. Desuden blev paven også fordrevet fra Rom, og selvom kongen ikke kunne holde sin magt i Rom, så formåede han alligevel at fordrive paven til Salerno, og man kan derfor sige, at kongen vandt stridigheden. Denne tegneserie er derfor en illustration af kongens sejr. Han vandt på lang sigt. Og dette konkluderer den absolut længste screencast, jeg nogensinde har indtalt, og håber jeg ikke, I er faldet søvn undervejs. Ses.